panoramasoltag knap 28.000, de store LED-lygter knap 13.000, head-up display, svingbar træk, 19 tommer hjul. Ja, vi kunne blive ved. Udstyrslisten, den er altså lang på den her rigtig fine Volvo R-design, vi har fået fat i fra oktober måned 2019, kørt knap 53.000. Mit navn er Michael Risa, jeg har Kasper Risa, og i dag er vi flyttet indenfor på grund af, at der er virkelig dårligt vejr udenfor. Følg med her. Vi har været heldige at få fat i en Volvo V60 R-design D490 hestes dieselmotor med en 8-trins automatgearkasse. Kører virkelig godt sådan en her, og så er der bare et eller andet over designet på de nye Volvo. Den er super flot. Det første, der lige springer øjnene, når det er en R-design, det er, at det her, det er mat sølv. Og så har du det her blanksorte gitter. Og det går også igen hernede, der er den også blanksort. Hvis det havde været en inscription, så havde det her været blankt. Så er den med de store LED-lys, og der er Thors hammer i den. En hurtig måde lige at kende den på. Det er ekstraudstyr det sidste. Den er med 19 tommer hjul. Alle R-designs, de har blanksort sidespejl og sorte lister her omkring vinduerne. Og der er også sort towrails på. Også en anden måde, man lige kan kende R-design på. Bagpå, der har den her fine diffuser i bagkufferen, som også gør, at den skiller sig ud. Bilen er fra oktober måned 2019, kører knap 53.000. Rigtig fin stand, det må man sige. Lige for lavet service også. Og så er farven, det er Ice White. Og så har den jo en af mine yndlingsting. Der er hul i taget. Mega fedt. Og der er altså også et eller andet med en hvid bil og så sort panoramatag. Det må man sige. Står godt med de 19 tommer hjul. Rent kosmetisk, der står bilen pænt, som sagt. Den har et lille stenslag i hjelmen, der er blevet duppet. Ikke noget, der er noget. Faktisk utroligt nok, den er gået så meget fri. Der var vi lige der. Og vi fandt også et over forruden over den anden side. Ja. Og så har den lige enkelt brugsspor her på bagkofangeren. Heller ikke noget vildt. Og fuld af salt på dem. Det har vi lige her. Fælgen derimod, der er den ene af dem, den er super fin. Så det er sådan set den eneste, der lige mangler at få taget en kantsten. Skal vi lige prøve at se dem her. Den her, den ser okay ud. Ellers så har vi lige hak her på højre forfælge. Og vi har også lige her på venstre. Nu kom der lige musik. Det er charmen ved at være indenfor. Og vi har også lige her bagpå. Bilen er med svingbar træk. Der er også elbagklap på den. Har vi lige her. Så kom den ud her. Super nemt. Så er der blindspot i den. Det kan vi altid lige se her. Så den sladrer, hvis der kommer nogen i en blind vinkel. Kabinen er den flotte R-design-kabine. Med læder her i siderne. Og i midten. Og så stof her. Og så står der også lige R-design i nakkestøtten. Fed detalje. Vi skynder os lige op ind. Der er hukommelse af sæderne. Det er jo el-justerbar. Digital instrumentering. Sådan også med navigation. Det er også et tilvalg. Og soltag. Jeg ved ikke, om vi kan lukke det, uden den er tændt. Den er med sort himmel. Og så det her, det er mega lækkert, når man starter bilen. Det er lige sådan en drejeknap. Og det her også. Super fede detaljer. Selvfølgelig Bluetooth i den også. One more call er der også i den. Vi skal snart tanke. Adaptiv fartpilot. Måden vi kan lege med skærmen her uden bilen ad gang. Det kunne vi nogenlunde. Det er ikke det hele, der kommer op her. Men ellers kan man sidde herinde og lege med det. Fungerer egentlig fint. Det minder mig om at have en iPhone. Du har tilbage-knappen hernede i bunden. Ellers kan vi sådan køre rundt her. Der er lige lidt anderledes, når den er slukket. Så er der head-up display i den også, og vi skal altså lige have den i gang.
Så fortæller han lige en hel masse ting, man kunne have ekstra udstyr. Prøv at se derop. Kan vi komme til at se det? Altså en fed detalje. Vildt fed detalje. Kan vi så ikke også få lov at lege med det her endnu? Og der er jo ikke andet for, at man bare sidder og pille ved det. Her skal du se. Her kommer masser af det, jeg gerne vil se. Den er altså godt udstyr. Kugelys også. Aktiv kugelys. Og det er jo de store LED-lygter, der er kanonlys på den. Det må man sige. Står du og mangler en rigtig, rigtig fin Volvo, der lige har taget toppen af prisen, og som skiller sig ud for mange af de andre, der er til salg pt. Med træk og glastag, head-up osv., så er det her i hvert fald et super godt bud, for det er en rigtig pæn bil også. Så var det noget for dig, så tøv ikke. Tag fat i os. Vi er fanget på 54, 55, 56, 57. Det var 54, 55, 56, 57. Vi glæder os til at høre fra dig. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.